Satan, okay, så begynder vi bare. Kom. Jeg vil gerne have nogle Jo, der er hold, ikke? Nej, der er Ej, ikke vi hold. Kom ned derfra, hvis du skybaser. er vi jeg killer dig, hvis du skybaser. Kom ned igen. Jeg kan ikke Nej, finde ud af det. jeg klarer Drenge, det. jeg kan ikke finde ud af at tage noget her. Nej, men du skal bare dræbe andre folk, okay? Du regen også nu. Og I skal ikke takke mig. Nej, jeg takker dig vel. Ej, Victor, lad være. Ej, altså, jeg takker de dårlige først. Det er bare heller valgte, men må ikke takke et folk, okay? Derfor tager jeg dig. Jeg kan godt lide at stå sådan lidt folk. Fix red, Hallo, okay? Nej, what? Der. Hvor må godt bogspam. Ja, du må bare ikke red, som man Mr. Gear. Ellers så er ens gear broke, okay? Det er bare sådan fucked surt. Husk nu, man også lava. Så din lille satan. Nej, for fanden. Jeg fanden blokke mit lava, det var dig. Det var ikke mig. Det var dig. Det var måske mig, Victor. Ham der er en blok også. Der er ikke nogen Kom væk. her. Der er ikke nogen, der døde. Ej, det er der lige om lidt. Nej, Ej, hvorfor takker jeg så meget? hallo, Træls. hvorfor takker du? Hallo, Victor, fix lige din, Juni. Fix ham Fix lige. lige din juni. Nej, men fix ham. Jeg kan godt fixe dig. Så kommer du til at stå på noget glas, så man bare sådan tag. Flex. Nej, Flex nu blue, han er low. Jeg er sgu ligeglad. Come on, altså. Vil du gerne have gear, altså? Ja, det vil jeg faktisk Nej, gerne. drenge, hvem var det, der lå gear, hvis vi nakkede folk? Det var mig. Hvis I dør før mig, så får I ikke noget. Det er kun, hvis I overlever i længere tid end mig, I får noget gear. Hvem var det, der sagde det? Det var Victor. Okay, kan vi ikke bare nakke Victor så? For fanden. Skide god idé. Kom, dreng. Fuck af din toast. Hvor er Victor? Her er der Hvor er dreng. det Victor? Hvis I bare tager, hvis I alle sammen takker mig, okay, så tager jeg jeres gear fra jer. Hvem Så går jeg det? hjem og tager jeres gear. Er det Victor? Og bare rolig, det er kun mig, der takker dig. Og jeg takker dig ikke. Vi indgår en aftale, okay? Også dig, Unicorn. Juni, vi indgår i Jeg aftale. kan ikke ret nu. Og vi måtte ikke team. Jeg fik en flag. Juni, fix dig selv, okay? Blue, gå nu væk. Hvad fanden sker der? Skal du dø eller noget? Nej, den bliver du selv om det. Gå nu væk. Alle takker mig, altså er det fordi YouTube. Altså, alle takker dig mig, eller Juni takker dig mig. Nej, jeg har ikke flere blocks. Jeg er næsten. Nej, det har jeg heller ikke. Du havde fik fucking 2 stacks, mand. Hvad sådan der? Over det hele. Det buer. Dør folk Nu Jeg kan ikke finde ud af det der lorte flux-system. bare spage. Men Jeg kan lav, ikke finde ud du af skal jo ikke blive ved med det. Altså, så når der ikke er nogen efter dig længere, så skal du stoppe. Jeg kan slet ikke finde ud af det. Jeg er ikke god til sådan noget her. Jeg spiller aldrig på Badlion, drenge. Er det ikke kun, hvis man spiller Malte, på kom her, kom her. Badlion? Du Altså, jeg blokkede lige prøver mit sidste lava. Badlion. Du skal have dit lava, du har inden til det, så. Nej, godt væk. Jeg lægger virkelig. Nej, jeg skal have en flag blue fat nu. Det er den eneste grund til... Nej, ikke nok mig, hallo. Ja, hallo. Det er en lille chokker. Er I klar over, hvor mange der har takket mig igennem det her game? Mit gear det er stadig meget. Jeg bruger Laky mod, det må I godt bruge, hvis det er. Hvis I gælder har det. Jeg har valgt, du takker dig bare mig for det for hårdt. Altså, du takker dig mig. Jeg vil gerne bare få kombo, så jeg bare kan breake jeres gear, så i grund af, at I kommer har for mange gaps til at sådan Altså, dø. valgte han har breaket mit gear til at starte med. Valgte han stod rod spam med alt muligt. Du har Drenge, også breaket mit Hallo, gear. drenge, hvad skal man gøre, hvis man er en gear løber ud? Så er du død. Så er det bare. Det er det sikkert, jeg også. Så er du død. Hvorfor er det ikke efter mig? Jeg forstår det ikke. Altid når det er, at jeg er en mod blue, så kommer I alle sammen hen. Hej. Okay, jeg skal nok stoppe. Det gør jeg faktisk ikke. Jeg går så meget er efter mig Valde. en ved en. Jeg kan godt se. Din hjælp, Blue. Du er død. Du er død. Jeg ved det. Ikke gå! Ej, drenge, jeg er fucking 4 ved 1! Nej! Ej! Jeg vil have Tine, ikke fuck af. Greasy fuck af. Det er mit det der. Det er mit. Greasy. Det er mit det der. Altså, Streanex, men okay. Nej, ikke gør det! Han er Twinix i indgang. Nej! Nej, så Jeg fik fucking det! stiller du. Ja, for fanden. Ja. I er 4 ved 1 af mig. Drenge, kan jeg godt spectate? Du må gerne Hvad spectate. skal man lave? Hey, Valde 2 Hvordan sæk. det? Jeg sætter ham lige i GM3, Hold okay? den dækket. Valde 2 sæk, okay? Jeg pauser lige hurtigt. Ej, det kan man da ikke sige.
Sådan. Jeg vil godt. Så er du i spectate mode. Lol, det gør nu. What that shit, dude. Jeg finder jer lige hurtigt. Er det langt væk fra, hvad hedder det, Nej, det er faktisk arenaen? rigtig tæt på. Okay, yes. Ej, Valdi, stop det der. Det får dem til ham. Okay. Er det om bag arenaen, eller ved skoven, eller sådan noget? Det er faktisk ved siden af. Ja. Fuck af. Holy shit. Det, altså, Victor, kan du huske det i jail? Det er jo ligesom, jeg lavede dødskid her i arenaen. Nej! Nej, Phoenix, gå væk. Gå væk, mand. Men Hvor, han lægger dreng, på der er sig en arena ved siden af, I kan komme over til. Okay, dreng, jeg er spectator. Det er godt. Rigtig godt for Victor. Men Kan du takke kan mig blive lidt takket. mere, Julie? Nej, mit hjelm, dreng. Nej, kom! Nej, Juni! Juni, jeg finder lige den der command, hvor du kan... Hallo, ved du godt, Du hvilken er ikke hallo, region? du kan jo gå ind i GM3. Du må bare spect, hvis der du kan finde. Der er der Victor. Ved du godt, hvilken region Spawn er i? Tak. Med World Edit. Du kan højreklikke med et læder. Så Undskyld mig, men må man gerne lave skybase? Nej. Det må Nej, undskyld mig ikke. så kill lige Juni. Hvor mange har I sin hjem tilbage? Øj, det er kun mig, lol. Så Nej. takker vi dig. Jeg takker William. Eller Victor. Fuck, I klamme, mand. Nej, Juni. Hallo, Juni. Juni takker dig mig. Ui, Hvor du jeg synes, det er fortjent. Jeg synes, det er fortjent, hvis det er Dwinix, jeg synes, det er fortjent, hvis ingen af os får givet, for der er ingen af os, der er fortjent. Nej, Altså, nej, Juni, jeg han er vil bare dø nu, klam. Jeg lægger, fuck, jeg lægger. What? Nej, nu... Er det mig eller serveren, der lægger? Jeg kan ikke se noget. Lad lige være dræb mig, jeg Fuck, kan det ikke er What? klart, der kommer hen og cleanupper. Fuck, det er ikke sammen, Juni. Nej. Juni. Hallo, hvad sker der? Jeg lægger sygt. Slash kill Juni. Drenge, den der, det bliver en ny en, fordi at Juni, Nej, han er så... jeg overgår ikke så langt. Vi så gør det hurtigt, man har 8 gaps. Hvad fanden? Juni, for helvede. Så bare gør det, hvor man har 10 gaps. Der er fucking langt. Nej, mor. Nå, vælte din ven. Ej, det her det er en lortetræk. Jeg skal lige lidt. Ikke try hard like. Nej. Okay, alle der er her. Blue. Nå, Ja. Ustag. Nå. Stil jer på jeres plads, okay? Nej, jeg er klar. Hvor er den der fjerde? Jeg er fjerdeplads. Jeg er glad for at deltage, drenge. Kan vi godt team igen? Hey, Dreezy, kom lige herover. Drinix. Drinix, ja, men undskyld. Du blev faktisk femte, men valgte livet. Der er det skilt derovre ved siden af mig, derovre. What? Nej, Jeg fik sgu da en anden plads. nej, det var mig. Du døde før mig. Læs chatten. Nej. Jo. Det var mig, der fik Victor. Nej, hvad? Dræbte du mig? Ja. Hvad står? Jeg har dræbt dig. Jamen, det er jo sådan lidt let, I gør. GM. Satans. Nej, bro. Jeg laggede også lige til sidst. Nej. Blev der sagt. Okay. Hvem får gear? Ham der får det svære gear. Ham der får det svære også gear. Ham der FK. Væk. Yeah! Ej, han døde ikke. Vi drukner ham for helvede. Ej, jeg bliver ved med at ramme ham, jeg kan. Ej. Jeg fik ham. Ej, for fanden. Nej, er det spliff? Nej, er det spliff? Nej, mate, lad være med at dræbe ham, please. Nej. Nej, vi laver det. Nej. Åh. Du plukker Unique. Prøv dig væk i vejen. Ej.